Hej, jeg er Lene fra Baby Steps and Quantum Leaps. I den her video vil jeg snakke om tre tommelfingerregler, som I kan bruge, når I svømmehallen med jeres baby. Den første tommelfingerregel, babys præmisser. Vi er altså 100% i vandet på babyens præmisser. Det vil sige, at vi hele tiden skal være opmærksomme på, hvordan babyen reagerer på de indtryk, de får. Når baby begynder at blive træt, jamen så handler det om at reagere og stå op af bassinet. Vi skal hele tiden huske på, at babyen de bliver bombarderet med indtryk, når de er i bassinet. Ikke kun, at der sker nye ting, de kan også dufte nye ting, der er rigtig meget larm i en svømmehal, men også det at være nede i bassinet giver hele tiden et tryk på kroppen og et vandskyl hen over deres små kroppe, som giver en sensorisk stimuli. Det vil altså sige, at babyerne hele tiden skal bruge rigtig meget energi på at bearbejde de indtryk, som de får. Så derfor så sørger vi også for at være opmærksom på at få stået op af bassinet i god tid. På den måde så sikrer vi, at vi får den bedste oplevelse overhovedet muligt. Næste tommelfingerregel, det handler om det her med, at vandet er et bærende element. Det vil sige, at når vi er i vandet, så sørger vi hele tiden for at bruge vandets bedste kvalitet, nemlig at det bærer baby. Så vi får baby skubbet lidt væk fra kroppen og holder dem i et løst greb, sådan så de hele tiden har mulighed for at udforske deres egne motoriske evner i bassinet. På den måde så giver vi dem den bedste mulighed for at lave en motorisk udvikling. Jo mere de får lov til at bruge deres kroppe og udforske alle bevægemønstre i vandet, jamen jo nemmere er det også for dem at lære noget nye bevægemønstre. Så det her med, at vand er et bærende element, er altså en super vigtig egenskab i forhold til at gå til babysvømning. Den sidste tommelfingerregel, det handler om, at babysvømning ikke kun handler om tiden i bassinet, men også om tiden i omklædningsrummet. Det handler altså om at sørge for at komme op i omklædningsrummet, inden at baby er overtræt og ked af det. For hele turen igennem omklædningsrummet er lige så vigtig en del af det at være i svømmehallen, som turen i bassinet. Får man en dårlig tur igennem omklædningsrummet, kan det ødelægge hele oplevelsen af at have været i svømmehallen. Hvorimod, hvis man ser på det som en samlet hele, jamen så kan man skabe den bedst mulige oplevelse for babyen i bassinet. Så vi skal altså hele tiden være opmærksomme på de her tre ting, når vi er i vandet. Så får vi de bedst mulige forudsætninger for en vellykket svømmetur. Hvis I kunne tænke jer at se specifikke øvelser omkring, hvordan man går til babysvømning, så klik ind forbi min kanal, hvor der er link lige her. Og der har jeg masser af videoer omkring babysvømning. I må have alt muligt held og lykke med at være i bassinet derude. Tak for i dag. Hej hej.